Så kan man sejle til Horsens den vej, hvis man vil. Og herhen bagved der er indsejlingen til Vejle Fjord. Det er Æbelø. Og derhenne er Endelave. Ja. Og dernede er Poul. Kan du se nogle master inde i Juelsminde? Eller en helvedes messe, eller hvad? Ja, bap. Måske. Ah, jeg tror det er svært at se nu, Poul. Ja. Noget af det uvejr, vi har haft. Men herude af den sommer, vi har ventet på vej i lange baner. Og det går ikke stærkt. Meget lidt stærkt.